Aristoteles og Ptolemæus havde nogle oplagte ulemper. Først og fremmest, at det ikke var muligt at foretage præcise forudsigelser af astronomiske begivenheder. Nicolaus Copernicus fik allerede omkring 1510 den tanke, at det ikke var jorden, men solen som var i centrum. Før der troede man, at jorden var centrum, og solen kredsede rundt om jorden. Ideen om, at det er solen og ikke jorden, der er i centrum i solsystemet, blev først fremlagt af den polske teolog, læge og astronom Nicolaus Copernicus. Hans teori om, at vi lever i et heliocentrisk univers, hvor solen er et fast og ubevægeligt centrum, som planeterne bevæger sig rundt om, og hvor fiksstjernerne danner den yderste kant af universet, udkom dog først kort før hans død i 1543. I denne teori, som var bygget på Copernicus' egne observationer samt observationer fra antikkens astronomer, ændrede jordens status fra at være universets centrum til at være et planet som de andre. De bevægede sig rundt om solen i en cirkulær bane på et år og drejede sig om sin egen akse en gang på et døgn. Det her er et billede af solsystemet i en lidt mindre udgave selvfølgelig, hvor vi tager udgangspunkt i Venus. Når man ser på Venus gennem teleskop, ser det ud som om den ændrer størrelse. Det kaldes faser og ligner månens. Det er fordi forskellige dele af Venus kan ses fra jorden på forskellige tidspunkter. Når Venus og jorden bevæger sig om solen, kan man se Venus nær den modsatte side af solen, cirka hver 584. dag. På det tidspunkt er næsten alle den soloplyste områder synlige. Når Venus bevæger sig rundt om solen mod jorden, bliver den soloplyste områder mindre. Efter ca. 221 dage er kun halvdelen af planeten synlig. Efter endnu 71 dage er Venus nær jorden, og kun et tyndt soloplyst område kan ses. Når Venus bevæger sig mod jorden, kan den ses tidligt om aftenen. Når den bevæger sig væk fra jorden, kan den ses tidligt om morgenen. Det vil altså sige, at fra jorden af kan man se Venus på forskellige tidspunkter, hvor på nogle tidspunkter er den halvt oplyst, og på andre tidspunkter er den kvart oplyst, og nogle tidspunkter er næsten alle den soloplyste områder. Kan man se næsten alle den soloplyste områder. Planeternes bevægelser mellem stjernerne er kompliceret, og det er fordi vi kigger på en planet fra jorden, og både planeten og jorden bevæger sig. Den vej Mars bevæger sig, for det meste af tiden kaldes direkte, men i en kort periode, cirka hver andet år, der bevæger Mars sig den anden vej på himlen, og man siger altså, at Mars udfører en retrograd bevægelse. Og forklaringen på den mærkelige bevægelse, den kommer her. Det er fordi, at da jorden, som er her, bane omkring solen er mindre, men at de cirka kører omkring solen med samme hastighed, og jordens bane er mindre, vil jorden hurtigere have forestået en rotering om solen. Man siger altså, at 2 solår, det er 1 Marsår. Så det vil sige, at når planeterne de bevæger sig, så bevæger jorden sig hurtigere end Mars, og det vil sige, at afstanden mellem, altså sigtelinjen mellem de to øges, ser vi også her, at de kommer længere og længere væk fra hinanden. Og det vil sige, at vi har igen en sigtelinje her, og som er blevet længere, og her igen, som så er blevet længere. Og det vil sige, at selvom at begge planeterne bevæger sig den samme vej, så bliver afstanden mellem dem længere, og da vi står og kigger fra jorden, vil det på stjernehimlen, når vi kigger op om natten, ligne at Mars bevæger sig den modsatte vej, end den burde. Og det forklarer også, at vi har et heliocentrisk verdensbillede, da Mars ikke ville være i stand til at udføre de her retrograde bevægelser, hvis jorden var i centrum, og Mars havde en fast løbebane rundt omkring jorden.